Du tænker på fællesskabet. Det gør dig glad, når du kan være med til, at alle har det godt. Det betyder, at en eller flere af de her ting passer på dig. Du er færre og bliver glad, når alle får en chance og bliver behandlet lige. Du er en god leder. Du kan lide at tage ansvar og få andre til at lykkes. Du har nemt ved at tilgive andre. Du kan lide at samarbejde og bliver glad, når du kan mærke, at du bidrager til fællesskabet.